Kanelen var rigtig god. Ja. Det fik jeg til gerne. Nej, du har det fedeste take. Ja! Oj! Åh! Alt! Oj! Ja! Oj, satans også, det var ellers stor. Det var rigtig stor. Er du klar, Jonas? Jeg tror, der står en flok inde i det hul her. Der er noget ved den nu. Ja. Så du ikke vivlen bag fluen? Var en helt tydelig vivl bag fluen. Og en trykbølge også. Du skal jo være klar, Jonas. Nej, men så er du ikke skallerne, de begyndte at springe. Der er en mere lige her ved siden af. Prøv så der, den skræmmer en mere. Den har ja, okay. Der er en efter, den er stor. Der, Christian, den er god. Det var faktisk god, den derude. Stod den der? Ja. Nu skal jeg fange den igen. Kast derhen igen, Christian. Ja, det er som om, vi har fundet lidt flere fisk nu, ikke? Jo. Nu kender man mavs igen. Så det, Daniel? Ja, så det godt. Hvor simpelthen var det på film? Det fik jeg ikke på film. Nej. Vi filmede Christian. Nej, det er ikke Christian. Du har lige haft den selv, Malte. Det var den på, Christian. Nej. Jeg tror bare, den svømmede med. Tredje gang er det. Så du det? Okay, Jonas, en gang til. Den der, den var god. Nu kommer den. Hæft, det var et fedt take ellers. Oh. Ja! For helvede, ja! Den er stor, den her. Har du hørt det på film? Hold kæft, hvor så det fedt ud.